og velkommen til morgenkaffe med Filmhulen. Mit navn det er Morten Dolberg, og overfor mig sidder min altid fantastiske medvært, Lars Åbom. Det her lækre musik, I hørte i introen, kommer af musikoraklet Philip Poors. Bare kunstnavn Poors, udopstegn, det derfor jeg siger Poors. Han kan findes, ligesom Filmhulen, på dit foretrukne streaming- og podcast-medie, lydmedie. Glædelig jul! Glædelig jul! Ho-ho! Ho-ho-ho! Vi arbejder jo sammen med Lokal til Fyn. Det er derfor, I kan se vores fantastiske ansigter med nissehur på i dag. Til jer, der lytter til Filmhulens only podcast-udgave, så har vi nissehur på. Og ja. Lars, du har en fin juletrøje på. Ja. Lokal til Fyn, tak for samarbejdet. Hvor er det, vi sidder hen i dag, Lars? Vi ser Middelfart. Vi skal lige rette os selv fra sidste gang, hvor vi også var i Middelfart. Stationen Kaffebar her i Middelfart, der sagde vi, at vi var helt oppe og støde over, at de Middelfart, de havde postnummer 5000. What? Postnummer 5000, det er Odense. Tak. Vidste du det, Michelle? Ja. Hvorfor er det så, der står Middelfart 5000 på jeres Google? Nej, er det rigtigt? Ja, det gør. Det er forkert. Ja, det er det. Det er rigtig meget forkert. Vi var helt overstået over, what, Middelfart, de har 5000. Vi bor begge to i Odense. Ja. 5000. Men hvor man alting er, så er det 5500, det vil sige 5500, og det er i Middelfart. Og vi siger det til seerne og lytterne, men det er i virkeligheden for til os selv. Det siger det egentlig til os selv. Og så er det nummer 39. Det er meget nemt at finde. Hvis du er med toget, så er det der. Hvis du skal med toget, så er det der. Det er derfor, den hedder stationen Kaffebar. Det er fordi, det ligger på stationen. Den gamle 7-Eleven butik, der er lavet om til en rigtig, rigtig hyggelig kaffebar. Sidste episode af Morgenkaffe med Filmhulen, sæson 2, inden vi går i vinterhi og starter en ny sæson op i det nye år. Og det glæder vi os ufattelig meget til. Så derfor så vil vi dedikere den her episode til at runde året af og snakke om, hvad der er sket i det her 2020, som har været på mange måder et meget mærkeligt år, men på mange måder et rigtig godt år for os som Filmhulen. Hvad har vi snakket om, at biograferne åbner? Det er virkelig været vores gennemgående part 800. Virkelig været vores gennemgående emne. Ja. Årets emne, biograferne åbner. Der kommer ikke noget, biograferne åbner den her gang. Vi kommer egentlig bare til at snakke primært sådan jul. Vi kommer til at slutte af med et emne, hvor vi snakker om den perfekte julefilm. Hvad skal der egentlig til for at lave en god julefilm? Fordi, dem var der mange af. Særligt Netflix er god til at lave dem. Er det perfekte julefilm? Den perfekte julefilm? Ja, dem laver Netflix rigtig mange af. Dem laver de rigtig mange af. De har opskriften. Mm. Men først så skal vi lige sådan runde året af og snakke Filmhulen X, Lokal TV Fyn. Men først, skål i lækker kaffe. Skål. Det var kaffe fra Indonesien. Mm. Jeg får en kaffelade. Og jeg får en americano. Og der er julekage. Mm. Når vi skal snakke året, der gik, Filmhulen og Lokal TV Fyn, så er det ikke, så kan vi komme udenom det her med, at vi har prøvet lidt forskellige ting af. Det første er jo selvfølgelig, at vi har prøvet at sidde foran kamera op til Lokal TV Fyn samarbejdet. Har vi egentlig ikke sådan beskæftiget os så synderligt meget med at være foran kamera. Nej, vi tog et bevidst valg om at ikke være, at gøre det. Ikke at gøre det, ja. Men så kom Lokal TV Fyn, og så fik vi det samarbejde op at køre, hvor vi ligesom blev nogle skærmnisser. På dem. Wow. Inden vi går helt i gang med det, så var det en ting med, jeg også gerne vil tage afstand for. Sidste uge, der snakkede vi, hvordan hvor flot det, og godt det gik for biograferne i Danmark. Danske biografer. Det gjorde vi faktisk, ja, men vi byttede lidt rundt på nogle endelser. Vi sagde indtjening, hvor vi skulle have sagt solgte billetter. Så alle de her flotte tal, vi snakker om i sidste episode, det er ikke indtjening per film, det er solgte billetter per film. Man kan sige, hvis det var indtjening, så gik det ikke så godt. Ej, så var det faktisk så var det lidt op ad bakke. Rigtig dårligt. Men konklusionen er bare, at trods corona, trods nedlukning, trods restriktioner i biograferne, så går det virkelig godt. Og nu lover vi ikke at snakke mere om biograferne i 2020. Men vi skal snakke... Måske lidt. Året, der gik, 2020, corona-året, og jingle. Og året, hvor Filmhulen blev tv-stjerner og kokmisbruger. Yes. Morten, hvad har du lært? 2020, hvad har du lært?
Det var, hold op, det var et stort åbent spørgsmål, som jeg allerede nu indsnæver til Filmhulen og Lokal TV Fyn, og ikke i alt, hvad jeg har lært i 2020. Jeg har lært at stejle på min cykel. Nu sagde du, at vi ikke skulle snakke om biograferne, men jeg vil faktisk gerne trække noget på biograferne, fordi at noget af det, vi har snakket rigtig meget om, det er jo, biograferne åbner, og hvordan kan de åbne, og hvad burde de gøre, og hvad har de gjort, og er det noget, man måske burde prøve at holde lidt fast i fremadrettet, og er der nogle ting, vi har lært under coronakrisen, særligt inden for biograferne, som man kan drage med videre, og der kan man sige, der er vi måske ikke de personerne til at give det svar. Det kunne være interessant at have fået nogle CEOs med, eller i hvert fald nogle bestyrer af biograferne med at høre deres input i forhold til det. Men man kan sige, noget af det, vi har snakket om, det er det her med, okay, men når man nu ikke har de her store blockbuster i biograferne, fordi at de store amerikanske Hollywood har holdt dem tilbage, jamen hvad kan man gøre i stedet for? Danskerne har vist, at vi elsker, eller har igen vist, at vi elsker danske filmer, vil gerne tage biografen for at se danske film trods corona. Vi har nogle fantastiske muligheder og faciliteter i Danmark, der gør, at vi kan tage biografen på en sikker måde. Så som man kan sige, vi har vist os fra vores bedste tid i forhold til det med at tænde at se danske film. Noget af det, vi snakker om den første gang, tror jeg, vi sad her, det var det her med, jamen, bør man i fremtiden måske specialisere eller fokusere biograferne mere inden for nogle genrefilm. Altså, vi har i Odense har vi Cafébiografen, som viser meget de her indiefilm. Jamen, skal man, altså, de gør en oplevelse af at tage biografen. Altså, der får du ikke den bedste lyd, der får du ikke det bedste billede og de bedste sæder og så videre, så videre, så videre. Men du får en enestående oplevelse ved, at du får en biograf hjemme i stuen og sidder sammen med en gruppe mennesker og nyder det, mens du måske inden da har fået noget lækker mad, eller man tager maden bagefter, og du kan få noget lækkert at drikke og sådan nogle ting. Altså, der er det hele oplevelsen ved, og det er ikke bare at tage biografen, det er både før, under og efter, hvor man kan sige, at der er det måske mere, hvis man tager ind i de større biografer, mere det her med, der er det filmen, der er i fokus. Altså, der gør det ikke så meget alt det andet, der er til. Der skal du egentlig bare have din billet. Sørg for, at du køber noget slik, og så skal du blæses bagover af et mesterværk af en film med kæmpe blockbuster. Den her kreativitet, som coronaen for mange har været, som jeg siger, været en nødvendighed for, at man har fastholdt sin indtjening, jamen kan man drage det med videre, så vi bliver ved med at udvikle på det. Fordi det har stagneret i forhold til biograferne, i forhold til filmmediet. Altså, det vildeste, der har været sket, ikke, det er, at så har man købt noget IMAX. Altså, jo, det er også dejligt, det er også fedt og sådan nogle ting, men kan vi gøre noget mere i forhold til oplevelsen? Kan vi gøre måske lidt mere af det, Cafébiografen gør, og sige, jamen når vi tager ind og ser en film, så gør vi så måske ikke ind og ser 10 film hver halve år, vi tager måske ind og ser 5 film, men de 5 film, der bruger vi nogle flere penge, og vi får en oplevelse ud af det. Okay. Jeg vil sige, det er noget af det, hvor jeg tænker, den her coronaen har måske vist, at vi kan godt gøre tingene på en anden måde. Vi er villige til at gøre tingene på en anden måde, for at støtte det, vi godt kan lide. Ja. Og det er nok en af de ting, jeg har lært, og det vi har snakket rigtig meget om i vores morgenkaffe. Ja. Jeg skal nok vende tilbage til noget mere. Vi har lært, men det er sådan en af de her store ting, der ligesom har været fokus på i 2020, og som betyder meget. Hvis man nu skal vende rundt i 2021, og sige, det er noget, du har lært, det her med, at jamen, der er forskellige måder at gå i biografen på, og der er forskellige biografer, der tilbyder forskellige ting. Hvordan vil du, lad os sige med morgenkaffe, prøve at belyse det bedre i 2021? Har du gjort dig nogle tanker over for det? Altså man kan sige det sådan, at sådan noget som, og nu skal det ikke bare være en lang reklame for Cafébiografen, men det kunne det lige så godt være, fordi at det Cafébiografen gør, altså ikke fordi, at det er ikke fordi, de mangler kunder, tænker jeg, for der er altid proppet dernede, og det er rigtig dejligt, men jeg kunne godt tænke mig, at der kommer flere sådan nogle ting. Altså simpelthen belyse de små virksomheder, der gør en ekstra indsats, for ligesom at gøre det mere attraktivt, fordi at Cafébiografen er nødsaget til at gøre et eller andet for, at vi ikke altid bare tager en Nordisk Film eller en Cinemax. Ja. Og det er de her små initiativer, der skal støttes, tænker jeg. Så i 2021, der vil vi med Morgenkaffe Filmhulen lave et indslag, hvor vi belyser blandt andet samarbejdet Cafébiografen har med Cinemateket for eksempel. Men jeg tænker også, at det er også for eksempel, nu har vi været nede ved med Momentum også for eksempel. Ja. Altså, også sådan noget. Altså, det er også en mindre institution, kan man sige, der altså, ned og støtte det, se, hvad er det, de har dernede? Ja. Og sådan snakke om, hvad har det betydet, det her corona her? Har det kun været negativt? Ja. Har det også været noget positivt? Har man tænke kreativt? Har man gjort sådan nogle overvejelser, man kan tage med ind i fremtiden? Ja.
Jeg synes, det er ret interessant, fordi det taler lidt i tråd med det, som vi egentlig har snakket om, når vi sådan har skulle reflektere over. Nu har vi lavet 10 episoder af Morgenkaffe Filmhulen. Jeg tror også, sikkert det var 10, vi nåede at ramme inden coronaen med vores anden samarbejde, altså torsdagssnak, videoudgaven af vores torsdagssnak. Var det ikke sikkert 10 episoder også? Jo. Tror du det meget, meget godt ramt? Jo. Ja. Men 10 episoder har vi ramt med Morgenkaffe med Filmhulen, og det har også givet os lidt tid til at reflektere over det, vi har lavet. Faktisk overordnet set, så alle episoder er jeg sådan set glad og stolt over. For jeg synes, de alle sammen bidrager til et eller andet. Vores hale i det her har været, at vi vil altid gøre vores for at ramme det her lokal forankring, som det jo så fint hedder, når man snakker om noget, der har noget med det lokale miljø at gøre. Så men det, vi har snakket om, når vi så snakker om, hvad er det næste, vi skal gøre, det er, at alle, vi har skrevet til for at spørge, hey, må vi komme ned og så slå vores mikrofoner op og optage en episode ned hos jer. Alle har taget imod det med åbne arme, og alle har simpelthen været så søde, og en kæmpe tak til dem, som vi har besøgt gennem tiden. Men vi kunne også godt tænke os, når vi er et sted, at have et større formål, når vi er der. Så for eksempel, når vi laver episoden om Cinemateket og Cafébiografen, jamen så kontakter vi selvfølgelig Cafébiografen og siger, hey, vi vil gerne snakke om det her koncept, de har. Måske vi kan få en af jer ind til at fortælle lidt om det, og så optager vi det nede hos jer. Vi har nogle aftaler på vej, vi vil ikke sige, hvad det er, men nogle nye aftaler i det nye opstart af Morgenkaffe med Filmhulen, hvor vi også kommer ud og besøger dem og optager Morgenkaffe med Filmhulen hos dem. Selvfølgelig vil vi meget gerne komme og besøge folk hister her, caféer rundt omkring på Fyn, men som udgangspunkt, så vil vi rigtig gerne have, at det sted, vi besøger, det har et formål, så det ligesom afspejler sig i episoden. Så hvis du derude, jeg kunne snakke til dem sidste gang, så er det min. Du derude kender et kulturelt sted, en lille sjov biograf, en filmsamler, et eller andet, hvor du føler, at de drenge der, de vil kunne have en eller anden sjov samtale, eller de skal ud og se det her, så må I meget gerne skrive til kontakt@lokaltvfilm.dk. Så kigger vi på alle de henvendelser, vi får derinde, i takt med, at vi er ved at forberede til den nye sæson. Til at starte med, til dem, der har set med fra starten af, der kan man sige, der har det jo taget en voldsom drejning fra pre-corona til post-corona. Eller ikke post, men ja. Doing corona. Men fordi før, der var det egentlig bare vores podcast på tv. Ja. Og man kan sige sådan, der fandt vi også ud af, at vi gerne ville noget andet, da vi ligesom skulle i gang med at lave afsnit her under corona. Og noget af det, der var fedt ved det første, som jeg også tænker, vi skal arbejde videre ind i fremadrettet, det er det her med at få nogle eksperter med ind. Og jeg siger egentlig eksperter, sådan her, det burde jeg ikke gøre, for det er eksperter. For eksempel, vi har Pernille Hyllegaard med, som er manuskriptforfatter. Ja. Herinde og snakke om, hvad er det, man ser, når vi ser en film, okay, hvad er det for et arbejde, der ligger bagved? Så det her med, at man får nogle eksperter ind, der ligesom gør os klogere på, fordi vi ved ikke en skid, så gør os klogere på film- og medieverdenen som helhed, men også gør seerne klogere inden for de her ting her. Det synes jeg er mega spændende, og det er også noget, vi skal have mere fat i fremadrettet. Men det behøver ikke nødvendigvis være film. Altså nej, verdenen, bestemt ikke. Det kan være teaterverdenen. Bare så længe vi føler, ligesom, at der er en relation, eller vi kan vinkle den på en eller anden måde. Vi træder uden for filmens kategori i det nye år, men vi har alligevel formået at vinkle den til filmens verden. Så vi kan sagtens, hvis vi giver os et emne, så skal vi nok selv sørge for, at vi får vinklet det. Selvfølgelig, hvis vi kommer og siger motorolie. Han er motorolieekspert. Begynder det at blive lidt sværere, og så skal vi snakke, hvad bagnæsten og benzintanken, eller hvad den hedder. Ja. Men altså, vi vil meget gerne høre forslagene. I stedet for at holde dem inde, så bare sig dem. Det er en god julekage. Det er sindssygt godt. Du må bruge kage. Og hvad hedder det? Nej, og så også... Det er en brun kage. jeg tænker også, at det her, da du var nede ved Brands... Og lave interviewer og få rundvisning dernede, var også en ting, hvor man kan sige, jamen der tager vi også det, vi laver nu, og sådan går ud over grænserne, i forhold til, hvad vi er trygge ved, eller hvad kan man sige, hvad vi plejer at gøre. Ja. Også bare for at få en anden vinkel på noget, altså det var en Pixar-udstilling, altså vi ville egentlig bare have snakket om måske Pixar-filmene, men det er en anden vinkel på Pixar, det er historien omkring Pixar, og hvor vigtig den første Toy Story-film for eksempel var. Ja, på så mange måder også. Præcis. Altså en ting, den har haft en indflydelse på Pixar og Disney, særligt Pixar, men også hvor stor indflydelsen har haft på animationsverdenen, men også bare indflydelsen på mediet i popkultur. Og også, altså også seere, ikke? Ja, vi er alle sammen vokset op med den. Det, jeg synes faktisk, det er et
hamrende godt eksempel. Men inden jeg kommer med konklusionen, så har jeg en lille overraskelse. Er det mere præge? Det er det faktisk. I bofællesskabet, jeg bor i, der er der en lille hyggelig julenisse, som har købt os pakkekalender. Som de der klassiske chokoladepakkekalender, vi alle sammen har haft, da vi var børn. Mm. Og jeg er nok den dårligste i verden, selvfølgelig den, som du nok kan se. Og hvorfor? Du har åbnet en, og det er den 6. Ja. Eller det er selvfølgelig den 7. jo. Så jeg tænker, vi tager lige selvfølgelig coronavenligt et stykke vær, og imens seerne ser et lille indslag, ser et lille klip, en lille bid af vores Pixar-udstilling, hvor jeg bliver vist rundt af Kunstmuseum Brands. Så jeg tager den 3. december. Ikke den anden. Jo, den 2. december. Den anden, ja. Ja, okay. Morten, han... Selvom det ikke ser sådan ud, det er mig, der sidder med juletrøjen, og det var mig, der tvang Morten til at tage en jule... hue på 10 sekunder salen. Så har jeg 10 sekunder til at sige det her. Så er det så Morten, der er noget mere julekutten end jeg er. Du tager nummer 3. Så. Og det er fedt jo, for jeg har faktisk ikke sådan en her i år. Nå, vi skulle... Nå, vi god fornøjelse. Nå. Men det er en udstilling, der henvender sig til alle. Senest er jeg jo inde at se Toy Story 3. Der var det mig, der foreslog det til mine unger, kan man så selvfølgelig sige, fordi jeg skulle også lige se det, for jeg kan jo rigtig godt lide Pixar. Ja. Og så er det også tit, men når man sidder og ser sådan en film, så er der også nogle jokes i filmene, som er voksne jokes, som går hen overhovedet på børnene, men som så sidder vi voksne og ikke også? Ja, ja. Altså, det er bare for at tage et eksempel. Men det er en udstilling, der gælder både altså børnefamilier, men Pixar-fans, men også generelt bare folk, der elsker animationsfilm. Og Pixar var de folk, der opfandt animationsfilmen, kan man sige. Ja. Og det startede egentlig med, hvis jeg må vise noget herovre. Okay. Ja. Det er Doctor, som er en af folkene med Pixar. Du er på min liste. Nej. Du er på lidt. Altså, du kan tage den hue her på. Det er så varmt. Det er lækkert. Det er det gode ved at være korthåret. Rick, begynd at være fræk. Jeg er faktisk blevet klippet. Ja. Jeg ved ikke, om folk kan se det, men jeg er faktisk blevet klippet 12 cm. Mm. Jamen, altså, så gik de jo helt ned til brysterne. Ja, det gik helt ned til brysterne. Mm. Det er også derfor, jeg er blevet klippet. Det, der er godt med Pixar-indslaget der, det er, at den rammer ret meget essensen af, hvor vi vil hen af. Nu det her program, nu så I en lille bid, men hele programmet varer altså en halv time. Og en halv time er lang tid. Men i stedet for at se det som værende en udlempe, at man skal bruge en halv time, fylde programmet ud på en halv time, så ser vi det som en fordel, og det er også det, vi ved med Morgenkaffe Filmhul. Det er, at vi har altså en halv times format, hvor vi kan proppe det med virkelig guf til øjnene. Ikke alene, at vi sidder på skærmen. Det er guf for øjnene. Men vi kan også begynde at modellere lidt det her med at tage Morgenkaffe-konceptet, og så være ude ved nogen og få den her udstilling, få en fremvisning, et eller andet, hvor vi ligesom walk and talk. Vi har også eksperimenteret med det, hvor jeg har været ude på nogle voxpop hister her. Men det er sådan noget der, kommer vi til at se meget mere af i det nye år. Jamen, julen, Morten. Hvad er definitionen på jul? Altså, jeg ved ikke, hvad der var i den pose, der jeg er fyldt med krummer nu. Det ved jeg ikke, jeg kan ikke se nogen krummer. Definition på jul, det ved jeg da ikke. Det er jo din definition. Der er tre elementer i det. Ja. Ej, der er selvfølgelig mange elementer i det, men der er sådan, nu siger vi jul og ikke juleaften, så, men jul, ja. Der er ligesom tre elementer i. Der er julefilm, der er julemusik, og der er julepønt. Det er sådan, nå, ja. Det der er for mig. Det er the triaden. Ja. The Holy Trinity. The Holy Trinity, ja. Og man kan sige, uden at snakke for meget om julepønt, nu har vi lidt julepønt rundt omkring. Der kom min arm lige ind i dit billede, det gør den igen. Der kunne godt have været mere, det vi er med på. Ja. Hvad hedder det? Nej. Så udover, altså, så vi ikke, for at vi ikke skal sidde og snakke om julepynt og julemusik, så har vi julefilmen. Ja. Og julefilmen, der kæft, hvor der meget at sige omkring det egentlig. Det er helt vildt. Du har 10 minutter. Vi har 10 minutter. Go. Vi har snakket om det her i vores almindelige podcast hvert jul nærmest, siden vi startede, hvor vi ligesom snakker om julefilmen. Fordi at nogle julefilmen, det er sådan noget som Home Alone, det er sådan noget som Fars Fede Juleferie, det er sådan noget, Tror du på julemanden. Det er nogle af de her film her, der er... Die Hard.
der er udødelige nærmest. Ja. Altså, selvom de er fra 80'erne og 90'erne af, så er det stadigvæk nogen, vi ser trofast hvert år, flere gange om året. Og de bliver vist i fjernsynet også trofast hvert år. Flere gange om året. Og hvorfor gør de det? Og hvorfor er det ikke de nye julefilmer, der bliver vist hvert år? Og jeg har op til, at vi skulle snakke om det i dag, har jeg siddet og sådan prøvet at tænke lidt om, hvad er det egentlig, der gør en god julefilm? Hvad er det, der gør en perfekt julefilm? Og hvad er det, der gør, at de her andre julefilm ikke er perfekte? Og det, jeg egentlig er kommet sådan lidt frem til, det er, at det mere narrativt drevet, altså mere fortællerdrevet de er, det dårligere bliver de, det mere karakterdrevet de er, det bedre er de. Så hvis man ser, så hvis man tænker på Home Alone, hvis man tænker på Fars Fede Juleferie, hvis man tænker på Tror du på julemanden og de her ting her, så handler det ikke så meget om, hvad der foregår alene hjemme. Det er bare en dreng, der er alene hjemme, og så kommer nogen og skal prøve at røve ham, eller hvad skal man sige, lave indbrud. Ja. Fars Fede Juleferie handler om, at han bare gerne vil lave den perfekte jul. Det er ikke en handling. Altså, der sker ikke en skid i film her. Mange af de nye julefilm, der bliver lavet, det er jo verden, der skal redde sig. Ikke? Altså, det bliver meget sådan hurtigt Avengers. Altså, ja. Der handler det ikke længere om karaktererne, der skal have en personlig udvikling. Der er det egentlig bare os, der hopper med op i kanen, og så er vi med på turen. Der kommer en arm lige ind i dit billede igen. Der er det ligesom os, der kommer med på turen. Og jeg kan godt mærke, at der er ikke så stor, eller ikke så høj rewatchability. Hvorimod Home Alone, jamen jeg vil gerne se den karakterudvikling. Ja. Fordi at den udvikling, der sker hos ham, er noget, som både rammer en nostalgisk værdi, men det er også noget, som er sådan empowering i forhold til julen. Ja. Altså, hvad er det julen som essens handler om? Det handler om, at vi altså viser de bedste og de værste sider af os som mennesker. Der er noget udvikling igennem. Vi prøver at gøre noget godt for andre og sådan nogle ting. Ja. Vi skal ligesom se os selv som noget større end os selv, kan man sige. Så de julefilm, der ligesom fanger det, har også meget højere rewatchability, fordi det er noget, vi bliver glade for at se. Så er der sådan noget som sne og julepynt og juletræer og julemusik og alle de her ting her, som også er med til at gøre en god julefilm. Tyske terrorister, som også er med til at gøre en god julefilm. Men jeg fanger den først lige nu. Ja, Die Hard, jeg har forstået den. Ja, godt. Jeg er lidt langsom. Men det er ligesom, altså, man kan godt have en god julefilm uden det snerende, nødvendigvis. Ja. Og uden der er julemusik med, der bliver bare lidt bedre, hvis der er med. Men sådan del op. Karakterdrevne julefilm for mig personligt har højere rewatchability, meget mere sådan fangende og tiltrækkende i kontra de julefilm, der er mere narrativdrevet i forhold til, at vi er med i en fortælling. Ja. Du får lov til at åbne nummer 4. 3. 4. Du må gerne, så officererne kan se, at du åbner, så du ikke snyder. Mens Morten han åbner den fjerde låge i Filmhugens uofficielle chokoladejulekalender, hvor I kun når at se et par. De falder ud, ja. Så vil jeg lige tage fat i, at nogle af vores lyttere har meldt ind omkring det, den snak her. Jeg lavede en poll på vores Instagram for at høre, hvad folk sagde. Mit spørgsmål lød på, hvad skal en julefilm indeholde? Nu tager jeg lige nogle af de svar, vi har fået her. Og hvis ikke de siger det, jeg lige har sagt, så har det fejl. Jeg har kun taget dem, der taler for min sag. Nå. Sne. Det nævnte du ikke, Morten. Jo, det sagde jeg også. Gjorde du det? Ja, jeg sagde sne og julemusik. Det gør bare, at det bliver endnu bedre. Men det behøver ikke at være der. Men det gør det bare bedre. Behøver det ikke det? Ikke for mig. Jeg tror, jeg så Gremlins. Jeg genså Gremlins. Jeg er noget sted i mit liv, hvor jeg føler mig altså, er blevet så voksen, at jeg ikke længere kan sige, at jeg har set film, hvis jeg har set dem i en alder af 12 år. Fordi altså der var en helt altså ja, for det første jeg ikke sådan huske dem en til en. Nogen kan man godt, men min opfattelse, min oplevelse af film har ændret sig sidenhen. At jeg føler ikke jeg vil kunne vurdere den. Jeg kan sige jeg så den da jeg var barn. Ergo, jeg har ikke set den. Så Gremlins havde jeg ikke set før, så den genså jeg. Og det jeg tog mig selv i, det var at den føles mega julet, fordi der er så meget sne og der er så meget julelys. Altså det fylder så meget i den film, at det har en afgørende betydning for filmen. Fordi Gremlins titelmelodi, det er titelmelodien til Troldspejlet. Den skriger ikke af jul. Men til gengæld skriger alt andet af jul. Bruce Willis og Alan Rickman. Er det dig, der har skrevet den? Nej, jeg har faktisk ikke. Er det Jacob? Jeg overvejer at skrive. Så bliver der sagt jul, bare jul. Det kan man og godt. Og det er faktisk en god pointe. Vi er i julestemning, så jeg er ikke sur, Morten, i dag. Men så, det er jeg. Nej, men... Så får den lige en anden lyd. Hvad hedder det? Nej, jeg bliver nødt til at lave en lille kommentar til DR's julekalender. Og ikke den, der er i år, men nogle af dem, og i hvert fald det, der har været lidt bad præg af de sidste måske endda 20 år af DR's julekalender. Det er som cirka 10 julekalender, fordi de TV2 og DR, de skifter lidt.
Jeg ved ikke hvorfor, at de kalder det en julekalender. Fordi i virkeligheden så er det bare mere en spændingsserie for unge. Det er det, jeg er virkelig blevet gode til, ja. Skal jeg sige det sådan. Ja, og det er jo dejligt, at de er blevet gode til det. Og det er ikke fordi, at det er dårligt. Og serien er også god og spændende. Men det er måske lidt søgt, at det er den 24. at så står lige et tilfældigt juletræ, og så danser man lidt rundt om det. Ja. Og det er fint nok. Altså, hvis det er det, man gerne vil lave, fair and square for det, så vil man kalde en julekalender. Altså, ja, det er sådan lidt der, det, jeg har det. Det bliver lidt snyd. Og man tror heller ikke en julekalender, bare til der er 24 episoder. Præcis. Alligevel viste de et afsnit i julen for nogle år siden. Ja, der er måske to juleepisoder eller sådan noget. Nå, det er lige meget. Men det er jo egentlig bare det her med, at pointen er sindssygt god. Altså, det lyder sådan lidt banalt, der skal være jul i en julefilm eller en julekalender. Desværre er det bare ikke sådan for nogen. Altså, hvis man har sådan en poll, og jeg er upartisk her i forhold til, at jeg støtter ikke det, jeg støtter ikke TV2, men TV2 fører pænt meget i julekalender-ræset her. Ja, ja. Hvis valget stod mellem TV2 og DR, og du kun måtte basere det på julekalender, så havde de vundet. Ja, altså, for mange år siden. I 90'erne, da de lavede Pyrus. Altså, og så er der ligesom, det ikke blevet slået siden. Og sådan det. Så vedkommende, der bare skrev jul, det er jo faktisk... Godt spottet. Godt spottet, ja. Det er kun Morten, der kan fyre så mange ord afsted på udelukkende et ord. Jul. Det er det, der står. Og så er der gidseldrama og skyscrapers. Vi lige kunne finde i tråd i forhold til, at jeg lavede en på... Vores lytter, de er altså både altså højre og venstre orienteret, ja. Må man sige. Fordi i forrige uge lavede jeg en poll omkring, at dig har en julefilm. Der var et klart nej. Det er en actionfilm med jul i. Nu siger folk lige frem, at al indhold i Die Hard er det, der skaber en julefilm. Ja. Hvis I har nogle pointer omkring, hvad der skaber den perfekte julefilm, og vi ikke har sagt det endnu, så må I meget gerne skrive det i kommentarfeltet. Men inden I gør det, så vil jeg gerne høre, Lars. Hvad gør den perfekte julefilm for dig? Du har haft lytternes perspektiv. Ja, jeg tror, jeg bryder jo lidt ind med det der med sne og jul. Der er en kæmpe bias for mig, der hedder 90'erne. Så får den nogle hurtige point, billige point allerede der. Men det er jo blandt andet fordi mange af de julefilm vi ser nu til dags er fra start af 90'erne, slut 80'erne, navnligt Fars Fede Juleferie, Home Alone 1 og 2, hvad hedder den der Tror Du på Julemanden. Altså der er bare rigtig mange Gremlings, som er fra den tid. For mig handler det rigtig meget om, og det er jo en pointe du ikke har nævnt nu, men du har nævnt tidligere episoder, stort set hver eneste år vi har snakket julefilm eller haft juletema, det er det her med at sætte tempoet ned. Det har så stor betydning, at vi får lov til at trække vejret, få lidt ro. Fars Fede Juleferie, så er det, hvor han pynter huset. Jeg er med på, at han er i fare, men det er et tidspunkt, hvor nu er det bare det handler om. Han er på stigen og skal prøve at sætte julelys op. Solen skinner. Det er egentlig et rigtig, rigtig fint billede. Det er et behageligt billede at se på. Det er underholdende, men vi sætter lige tempoet lidt ned for en ellers ret hektisk start, vi har haft i den film. Så det handler rigtig meget om det der med, vi behøver ikke at have strygende travlt hele tiden. Vi behøver ikke at lave en gængs 2000'erne actionfilm, som vi er vant til at se, hvor det hele bare... Fordi julefilm, det handler om hygge, det handler om at få tempoet lidt ned. Så hvis den indkapsler den her stille og rolig julehygge, har julesne, har julepynt, det ser julet ud, godt soundtrack, julesoundtrack, rigtig, rigtig vigtigt. Om det så er bare at 20 stjæle og kun tage sådan noget gammel 40'erne, 50'erne julemusik, det er fint. I har set Morgenkaffe med Filmhulen, og I har set 10 episoder med os sidde og drikke kaffe og snakke om nogle emner, der interesserer os rigtig, rigtig meget. Som sagt, så går vi i vinterhed, vi går på juleferie, så det her det er afslutningen på sæson 2. Så det står klart, at det er nye år, midten af det nye år, vi har ikke lige fået en dato endnu, men midten af det nye år og frem. Altså ikke altså måneden, januar. Ja, jeg tænkte, midten af det nye år, bare sådan starter vi først til juni. Der nåede du ikke lige at informere mig. Nej, det var også noget, jeg kunne glemme det. Som sagt, som Morten sagde til at starte med, det her det er et samarbejde med Lokal TV Fyn, og vi glæder os bare til at fortsætte det samarbejde. Hop ind og følg deres forskellige sociale medier og deres YouTube-kanal. Vi er Filmhulen. Tak til café, stationen Kaffe Bar, Jernbanegade 39 55 100 Middelfart. Og ikke 5.000, for det er Odense C. Det er Odense C, hvor du bor, ikke mig. Tak fordi I må være her. Tak fordi I lægger de her skønne rammer til. Det er som altid en fornøjelse. Tak for lækker kaffe og en lille brunkage. Og tak til Poros, fordi vi hele sæsonen måtte bruge hans sang. Vi på nuværende tidspunkt ved vi ikke helt, om vi har brugt hans sang i den intro her. Nej, måske. Den intro, hvis I måske har hørt med Poros, er Poros, eller så er det ikke Poros. Hvis det er julemusik, så er det ikke Poros. Lyt til Poros. Glædelig jul. Det var alt for dagens afsnit. Hej.